Yes, jeg skal så finde vinklen mellem to vektorer, og der mit bevis, det kommer til at hedde vinklen er lige med B, det var lidt grimt. Nå, ja, A-vektor, B-vektor, og A-vektor, B-vektor. Yes. Og det er jo så det, vi svarer. Og så, altså for at finde, vinklen mellem to vektorer, så skal vi jo lige tegne to vektorer og en vinkel. Og den hedder så A-vektor og B-vektor. Yes. Så har vi det. Men som her, så bruger vi jo så kosinusrelationen for en vilkårlig trekant. Og det er ikke rigtig en trekant endnu, så vi putter lige endnu en streg på, endnu en vektor på, som vi lige skal have navn på også, som hedder, som egentlig er det modsatte af A-vektoren, eller den starter i slutningen af A-vektoren og slutter i slutningen af B-vektoren, så man kan egentlig sige den modsatte af A-vektoren, B-vektoren. Så den hedder jo så minus A-vektor prikket B, eller B, ja. Minus A-vektor med B-vektor. Ja. Ja. Og så, for den her, for at finde kosinusrelationen for den vilkårlige trekant, så skal vi sætte det op sådan her, at den bliver, minus A-vektor præg B-vektor, det kommer i anden, og de her to streger udenfor, det egentlig bare fortæller, at det er en sidelængde. Lige med er det samme som A-vektor sidelængde, med B-vektor, også en sidelængde, minuset med 2, og så A-vektor prik B-vektor. Det ser ikke rigtig kønt ud. Vektor med vores vinkel. Og det er også lidt gør der. Yes, og så er der en regneregel, vi skal huske på for at kunne regne videre med den her. Og det er, de to, de skal også lige være i anden. Yes. De her to sidelængder, ja. At en kosinus i anden, den egentlig er sig selv den samme kosinus prikket med sig selv. Yes. Så A-vektor i anden, det bliver altså til A-vektor prik A-vektor. Så det putter vi så ind i vores regnestykke her. Så den her, det bliver så til minus A-vektor prik B-vektor gange med A-vektor prik B-vektor. Bam. Og det gør vi så også herover, fordi de står også i anden. Så jeg har lige glemt at putte et minus på de her, på den her år. Ja, så den hedder så minus. Nej, der skulle ikke være noget minus på. Ja, det er mig, der lige går crazy der. Sorry.
Der er ikke noget med minus på. A-vektor i anden... Nej, det var det, den ikke var. Prikken med A-vektor. Plusset med B-vektoren. Med B-vektor. Og så er det resten, det er bare det samme, der sker ikke noget der. Så det skriver jeg lige op. Så B, og vinklen. Yes. Så herover der kan vi jo egentlig bare gange ind i hinanden. Så det første vi får, det er minus a gange minus. Nej, der er ikke minus a, som egentlig bare minus gange minus bliver plus, jo, så det bliver bare a prik a-vektor. Og så den anden, det er jo så minus a, minus b, så minus a-vektor, prik med b-vektor. Og den får vi så igen, fordi den har vi 2 af. A-vektor, prik med b-vektor. Og så har vi til sidst så en plus med en b-vektor prik med b-vektor. Og så nu, det har vi så herover, og det her, det ændrer sig ikke, så den skriver jeg også lige op igen. Og det er bare præcis det samme, som står ovenover. Ja. Yes. Og nu kan vi så se, at der står lidt det samme på, at der er en dobbelt A-vektor, prik A-vektor på begge sider af lighedstegnet, som egentlig bare kan strege ud så. Og vi har også en B-vektor, prik B-vektor på begge sider, så den kan vi også strege ud. Så vi ender med heroppe på den her side, der ender vi bare med at have minus A-vektor, prik B-vektor, 2 af dem. Så dem skriver vi bare op, at vi har 2 af dem, og det er jo minus, og minus 2 af en A-vektor, prik B-vektor. Og så skriver vi det, vi har tilbage og herover, som er minus 2, ikke en, eller ja, vektor, b-vektor, vores vinkel, yes, og der har vi noget, der er det samme på begge sider igen, som er minus 2 og minus 2, så den kan vi egentlig bare strege ud. Ja, og så er der kan vi se, at den er meget tæt på vores slutresultat deroppe, og det betyder, fordi at det vi mangler, det er at få den her A-vektor, B-vektor over på den anden side, eller divideret den egentlig, og det gør vi jo egentlig bare ved at rykke den over på den anden side. Men fordi jeg gerne vil have den her vinklen til at stå på venstre side, så skriver jeg den op som at vores vinkel er på venstre side, men altså den er jo stadig rykket over, så den er under A-vektor, prik B-vektor. Den er blevet divideret jo, så det er vektor, prik B-vektor. Yes. Som egentlig er slutningen på mit bevis, som beviser, at ja, vinklen for 2 vektorer, og så brugte jeg jo så cosinusrelationen for en vilkårlig trekant. Yes.